Fanny Jensen, der blev den første arbejderkvinde i en regering, blev født i 1890 i Horsens. Hun kom fra et socialdemokratisk hjem og gik som 18-årig ind i politisk arbejde. Efter sin konfirmation kom hun ud at tjene. Hun blev gift som 19-årig og fik hurtigt en datter. Efter et par år fik hun arbejde på en telefonfabrik og kom med i fagforeningsarbejde. I 1923 blev Fanny Jensen skilt, og i 1935 tog hun til København for at blive forbundssekretær. Perioden var præget af høj arbejdsløshed, uro på arbejdsmarkedet og interne konflikter i KAD mellem kommunister og socialdemokrater. Fanny Jensen blev formanden Alvilda Andersens højre hånd og efterfulgte hende i 1937. Under krigen blev Fanny Jensen valgt til Københavns borgerrepræsentation, og efter befrielsen blev hun i 1947 valgt til Folketinget og blev med det samme minister. Fanny Jensen blev den første arbejderkvinde i en regering. Hendes udnævnelse vakte stor opmærksomhed og blev set som en anerkendelse af den indsats, kvinderne, særligt arbejderkvinderne, havde ydet under krigen. Fanny Jensen blev af nogen betragtet som et kvindeligt gidsel i regeringen, som havde brug for legitimation over for de kvindelige vælgere. Hun var minister uden portefølje med særligt henblik på hjemmenes, husførelsens og børnenes interesser inden for sociale og forsyningsmæssige områder og på selverhvervende kvinders interesser, som det hed. Det var temmelig vagt, og regeringen bakkede ikke særlig meget op om hende. Fanny Jensens arbejde som minister kom i høj grad til at ligge i en nær kontakt med befolkningen. Blandt andet var hun med, da det første supermarked åbnede i København. Den nye butik indvides af husmødrenes egen minister, fru Fanny Jensen, der startede sin indkøbsvogn og drog på selvbetjeningstur gennem det smukke lokale under fyrværkeri fra pressefotografernes lampe. Hun var meget populær og modtog dagligt en række henvendelser om små og store kvindeproblemer. Det var ikke de store opgaver, fru Fanny, som hun blev kaldt, løste. Og i 1950 bad hun selv om sin afsked som minister, fordi hun ikke kunne få bedre vilkår at arbejde under. I sin tid i KAD talte hun primært arbejderkvindernes sag. Men i ministertiden lagde hun vægt på de ting, der kunne samle kvinder fra alle samfundslag. Hun fortsatte som menigt medlem af Folketinget til 1953. Året efter trak hun sig også fra sine tillidsposter i KAD og blev udnævnt til æresmedlem.